Tillid er for mig det nærmeste, jeg kommer magi, der faktisk findes. Magt er muligheden for at ændre ting. Men det er et farligt redskab. Fordi det kan godt komme til at virke, som om det handler om dig. Ikke nok med, at ens godt kan blive ret kedelig. Jeg tror faktisk også, at ens kan blive ret farlig. Vi tænker det samme, tror det samme, så der er virkelig, virkelig mange ting, vi går glip af. Fordi det, at der er nogen til stede i rummet, som ikke ligner de andre, det gør os alle sammen bedre. Litteratur giver en enestående adgang til at se og prøve og gennemleve noget, som ellers ville være helt lukket land. Og det giver en helt anden energi, end jeg ville få ved at læse flere ledelsesbøger. Fordi ledelse også er forestillingen og indlevelsen. Ikke kun i det, jeg selv kender, men i det, som er mange, mange andre menneskers liv. God magtudøvelse, det bunder i en grundlæggende respekt. Ikke så meget for en selv, men mest for de mennesker, man har ansvar for.